lige tjekke mit hår. Ej, jeg har ikke engang noget af et bukser i fjeset. Jamen prøv at se, mit hår stritter. Man må bare være ligeglad med, hvordan man ser ud på de her videoer. Men ikke med mit hår stritter. Den kunne også være en start. En god start. Super. Kom, skal vi bare. Hej og velkommen. I dag der laver vi en underwater challenge, hvor vi skal se, hvem der kan holde vejret længst tid. Vi er blevet udfordret af Peter Klein. Jeg ved ikke, hvem han er, men det bliver spændende. Ja, så lad os gå ud til toilettet. Badeværelset. Til toilettet. Det er så her, at challengen kommer til at tage sted. Vindested, tror jeg det hedder. Det bliver super spændende. Sten, saks, papir om hvem der starter. Den der vinder Bestemmer. Ja, bestemmer. Bedst af en. Sten, saks, papir. Yes! Okay. Jamen, du starter. Okay, jeg starter. Okay, så kører vi. Jeg tror, det er nok. Det skal lige siges, at vi kommer til at gøre det meget koldere, end hvad det skulle være. Så er det bare ned. Vi skal også lige have tændt den der op. Det skal ikke leve i hovedet. Bare ned. Jeg kører bare ned. Okay. Bare læn dig tilbage, læn dig tilbage. Jeg skal lige vende mig til temperatur. Ja. Jeg tager ned for 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 og kør. Minutter og 28 sekunder. Min rekord det er 3 minutter og 37. Kører. Ja, super. 1 minutter og 28 sekunder. Okay, jeg skal så koldt, det er jo heller ikke. Det er fordi jeg ligger og varmet det, altså. Okay, må også være 10 spil, ikke? Okay, jeg skal, du har ret, det var godt det her. Nogle sidste ord til kameraet. Ja! Okay. Det er jo røvkoldt, okay? Ja. Og så jeg går i gang, når du er klar. Skal jeg tage ned? Bare for 5. 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Hvad sker der? Jeg ved det ikke. Det var 14 sekunder. Godt. Jeg skal ikke til ham mere. Jeg fandt ud af, at Bertram tager den her challenge. Fuck, hvor er dårligt til det her. Og ja, du kan selv vise den. Vi har så fundet ud af, at Bertram skal spise noget mayonnaise nu. En skefuld, som konsekvensen af det. Så det glæder vi os alle sammen rigtig meget til at se. Jeg overtager lige på kameraet her, så vi også kan se det tæt på.
Må jeg lige se hende? Prøv at holde sig stille. Vi kan få noget. Jeg kan ikke fokus. Der. Nej. Fuck, det er ulækkert. Jeg blev ret. Jeg skal lige have en ultra tæt på. Er det ikke fint? Jo, det er fint. Hold stille. Oh god. Ja. Ja. Skål. Ind med lortet. Kom så. Smager det godt. Gør sådan ned med lortet. Kom nu. Hvor er jeg glad for at det der, det ikke er mig. Jeg kan ikke lide mig det. Ja. Okay. Det var alt for den her video.